Jeg fortælle om den nye kandidatuddannelse, som vi udbyder her på universitetet fra september i samarbejde med 4 andre universiteter i Vestnorden. Jeg faktisk starter det allerede i august. Det kommer jeg ind på. Ja, altså det hedder Master in West Nordic Studies, Governance and Sustainable Management. Og det er altså en engelsksproget kandidatuddannelse. Og det bliver her på lille Færøerne. Og jeg håber virkelig, at der kommer gang i den med mange internationale studerende, så man får opbygget det her internationale miljø. Vi har allerede fået nogle forespørgsler, for eksempel fra nogle tyskere, og jeg ved, at der også er andre, der har været interesseret i vores, men også de andre universiteters uddannelse. Så må ikke vi får skabt et rigtig internationalt miljø. Men altså grundstenene i den her uddannelse er det, man måske kan kalde universitetets treenighed. Forskning, uddannelse. Nu virker den ikke. Jo, så. Der var den. Og dialog. Dialog med samfundet bredt set. Normalt snakker man jo om, at uddannelse på universitetet er forskningsbaserede uddannelser. Og det er den her uddannelse også. Og det er så mig, der er den primære forsker, og min forskning, der kommer til at blive en del af den her uddannelse. Men derudover trækker vi også på andre. Dialogen tror jeg er vigtig at have med i forhold til den her uddannelse, fordi den her uddannelse som svar på de problemstillinger, vi står overfor i Vestnorden i forbindelse med klimaforandringer, men også den store politik, der er i forhold til Arktis i øjeblikket med USA, Rusland, Kina osv., der har deres øjne rettet mod Arktis. Men også, at det jo er nogle små udviklingsudfordringer. Og derfor er det vigtigt at komme ud og være i dialog med forskellige samfundsgrupper og høre de problemstillinger, folk står overfor, og få det til at være en del af uddannelsen. Teoretiske diskussioner med udgangspunkt i, hvad vi laver som forskere. Men studerende kan også give noget tilbage til samfundet i den her dialog. Og det håber vi også på at få oparbejdet med nogle elementer. Så bliver det også på en måde uddannelsesbaseret forskning, vi kommer til at lave og prøve at lave her. Så ikke noget? Okay. Altså en uddannelsesbaseret forskning er, at jeg også kan bruge de uddannelsesaktiviteter og den dialog, der er i uddannelsen, til min forskning. Sammen med studerende, når vi er ude og snakke med virksomheder eller politikere, og få diskuteret det med studerende, og dermed lave ny forskning. Og på samme måde give noget tilbage igen, få de ting, jeg sidder og arbejder med, kan jeg sammen med studerende tage ud og snakke med politikere, virksomheder og civilsamfundsgrupper, NGO'er osv. om, og på den måde teste det. Ja. Men det er sådan grundelementerne i uddannelsen, og for ligesom at komme lidt nærmere, så er formålet med uddannelsen, og nu er jeg nok nødt til lige at gå herover og læse lidt. Ja, det er selvfølgelig at få at give de studerende meget specifik viden om den vestnordiske region. Og kombinere det med evne til at se og forstå de forskellige udfordringer, man står overfor
både nu og i fremtiden, men også hvad man tidligere har haft af udfordringer. Og også kunne linke det til de debatter, der er i dag i de forskellige vestnordiske lande. Men i særlig grad i relation til de komplekse problemstillinger, man står overfor her i den her del af verden, og i forhold til klima og miljø og bæredygtig udvikling, bredt set. Og derudover også selvfølgelig at give studerende en unik mulighed for at tage del i at forme den vestnordiske region, og tage del i at få en mulighed for at øge studerendes mobilitet. Også særligt, når man er færdig med uddannelsen, at man kan få arbejde på lettere vis i andre dele af Vestnorden, altså i andre vestnordiske lande. Forskningen er som sagt min forskning, og den forskning, vi har her på stedet, men vi er jo ikke særlig store, og derfor er vi også nødt til at knytte det op på internationale netværk, som vi er en del af her. Og nogle af de netværk er for eksempel nogle netværk inden for bæredygtig udvikling og politik, hvor jeg samarbejder rigtig meget med forskere fra Sverige og Norge, og også Canada, men også forskere fra Australien og USA og Sydkorea og Japan osv. Og når der så er muligheder for at invitere folk, vil vi gøre det, eller vi vil have mulighed for at arrangere fællesforelæsninger online gennem de her netværk. Så det skal nok lykkes at få den helt relevante forskning bragt ind til uddannelsen til de studerende. Det der bliver omdrejningspunktet, er selvfølgelig klimaforandringer og globalisering i et færøsk og vestnordisk perspektiv. Derudover også, at vi her på universitetet har en stærk tradition for tværfagligt samarbejde, og det kommer vi til at udnytte og bruge meget mere, så det ikke bliver klassiske og meget siloopdelte fag, vi kommer til at få, men få mange forskellige fag ind over. Noget af det, som jeg har forsket meget i, er de globale klimaforhandlinger i FN, og har skrevet om og publiceret om, og derudover også grøn vækst, men mere i et globalt perspektiv. Det jeg kommer til at forske mere i er også de her emner, men nu mere grøn vækst i et vestnordisk perspektiv og et færøsk perspektiv. Og så er jeg i gang med et nyt projekt om governance mere generelt. Ny governance-teori, der er sket rigtig meget inden for de sidste 10 år, og det skal jeg til at skrive en bog om. Og det kommer jeg også til at snakke meget med de studerende om undervejs i den her proces med at skrive den her bog. Selve uddannelsesdelen har grundlæggende 3 elementer, altså undervisningen, den kommer til i de grundfag vi har her, kommer til at have ca. 50%. Så er der dialog med samfundet eller studieture, som kommer til at fylde ca. 25%, og så formidling, som kommer til at fylde de sidste 25%. Jeg vil lige starte lidt med formidlingsdelen. Det vi forestiller os er, at når studerende har haft almindelig klassebaseret undervisning, og vi så har været ude og snakke med politikere, erhvervsliv, civilsamfund osv., de her dialogmøder,
så går vi tilbage og reflekterer over, hvad det er, vi har lært og læst om, og hvad det er, vi har snakket med folk om. Og så skal de studerende lave et kort formidlingsprojekt, der skal formidle de her problemstillinger til et ikke-akademisk publikum. Altså, og det kunne være til andre her på Færøerne. Udgangspunktet er sådan set, at de studerende må gøre det, som de vil. Hvis der er nogen, der har lyst til at lave det som en kort video og lægge det på YouTube, det er fint. Hvis man vil lave et radioindslag, kan man gøre det. Hvis man vil skrive en blog, kan man gøre det, eller en kort avisartikel, eller holde et mundtligt foredrag på en café, eller whatever. Så længe man forsøger at formidle den problemstilling med de ting, man har lært, er det nok. Hvordan produktet kommer til at se ud, er sådan set underordnet. Så er der selvfølgelig vores kernefag, som er det, vi står for her på stedet. Og derudover er der de andre uddannelser, og der har vi selvfølgelig både noget udveksling, hvor vores studerende skal ud på de andre universiteter og have nogle fag, som så bliver deres valgfag. Vi kommer også til at tilbyde valgfag her, som vores egne studerende kan tage, og som studerende udefra, når de kommer her, kan tage. Og for lige at gå ind på kernefagene, og så kan jeg bagefter fortælle om selve strukturen, hvordan vi forestiller os, det bliver bygget op med udveksling osv. Det første kernefag, vi har, handler om, altså det hedder Political Sociology of Governance and Sustainable Management in the West Nordic Region. Og det er sådan et grundlæggende fag, der handler om, hvad er det her governance og sustainable management egentlig for noget. Og det tager både en mere filosofisk, politisk, teoretisk tilgang, men også en praktisk tilgang, hvor vi får fat på de konkrete eksempler på det her. Så har vi et fag, der handler om Science, Economics and Politics of Sustainability, Climate and the Environment. Og det er et fag, hvor vi samarbejder med Havstoveren, med Boje Hansen, som er klimaforsker, der kommer og fortæller om klimavidenskaben og noget af hans arbejde for IPCC, altså The Intergovernmental Panel on Climate Change, dem der rapporterer til FN. Og så har vi Hans Ellefsen, der er med i Økonomisk Råd her, der fortæller om økonomiske perspektiver, særligt i forhold til fiskeriet på Færøerne. Og derudover vil jeg og Jens Christian gå mere ind i politik og governance, men få kombineret og få snakket om også, hvordan er klimavidenskab blevet politisk, og hvordan bliver politik også formet af klimavidenskaben, og økonomi og politik og videnskab. Altså hvordan hænger de her ting sammen, sådan så det ikke bare bliver tre adskilte elementer, tre adskilte fag, men koblet sammen i diskussioner og ud i praksis i den der dialog, i det dialogelement, vi har. Så er der et kernefag, der handler om mere specifikt om governance and sustainable management in the Faroe Islands, hvor vi fokuserer udelukkende på Færøerne. Og der til sidst har vi et kernefag, der handler om, der hedder West Nordic Geopolitics from a Faroese Perspective. Og det er så geopolitikken, vi tager fat på. Normalt tænker man geopolitik som det store overordnede globale perspektiv med store stater, USA, Kina, Rusland osv. Det har vi også med selvfølgelig, men geopolitik i det her fag er også set mere fra neden, fra de lokale og de små samfund,
som jo også handler om en geografi, altså hvordan land, der hvor man bor, også er politisk. Og til sidst, et kerneelement er selvfølgelig specialet. Man skal skrive her med udgangspunkt i færøsk eller andre vestnordiske case-studier, som man har enten har fingre i, mens man var her, eller når man har været ude på et af de andre universiteter. Bare lige for at give jer en idé om, hvordan fagene også er fordelt teoretisk og empirisk, så kan man se her, altså den grønne, det er den empiriske spredning, hvor jeg har sat ind fra det meget lokale, fra lokal skala til mere global skala. Og der kan I se, at de to første fag, fag 1 og fag 2, at de spreder sig her. Det ene er mere regionalt orienteret mod Arctic Council, West Nordic Council. Måske også i forhold til organisationer som Greenpeace, Shell, Atlantic Petroleum osv., der opererer regionalt og globalt. Mens det teoretiske dækker fra naturvidenskab til mere det, der hedder Foundational Social Science, som er en mere positivistisk tradition, over til mere socialkonstruktivistisk tradition, og så endelig meget transdisciplinært, altså hvor man virkelig blander discipliner sammen og perspektiver sammen. Det næste fag har en smule lokal fokus, men ellers er mere fra national, regional til global skala. Hvor vi også kommer ind på FN's forhandlinger og klimavidenskaben globalt set, men også hvordan det hænger sammen nationalt. De andre fag er det med Governance and Sustainable Management in the Faroe Islands, er selvfølgelig mere lokalt og nationalt. Altså hvor vi kommer ud i forhold til og ser nogle af de meget lokale energiprojekter, vi har her på Færøerne, for eksempel Nolsøs Vindmølleforening, eller det nye energiprojekt, man er i gang med at udvikle på Stora Duimon. Så der håber jeg på, at vi kan få lavet nogle studieture og snakke med folk derude. Men selvfølgelig også i forhold til, hvad gør man nationalt på Færøerne. Jeg har lige snakket med SEV i dag, der fortæller, at i 2030 vil man prøve og have en målsætning om, at Færøerne skal være altså, på land være fossilfrit, inklusiv transport. Så det vil altså sige, at biler ikke længere skal køre på almindelig benzin. Det er jo meget spændende og en meget ambitiøs målsætning, men det er sådan nogle ting, vi kommer til at snakke om. Og så med forskellige teoretisk perspektiv, der også er blandet det. Ja, hvordan tænkes det bygget op? Vi starter med et fælles introduktionskursus i Akureyri i Island i august måned, som varer cirka 14 dage. Der forsøger vi lige nu at få nogle ekstra penge, så det ikke kommer til at koste noget at tage derop for de studerende. Og så er planen så, at man kommer hjem igen og læser enten 2 kernefag, eller et kernefag og et valgfag. Og så i forårssemesteret tager til Island, Grønland eller Norge og læser 30 ECTS. Og tredje semester, altså efteråret 2016, kommer tilbage her til Færøerne, og yderligere kommer der andre studerende fra de andre lande, så man ikke bare er eget hold, men bliver et noget større hold af studerende. Og så specialet. Der er også mulighed for at lave nogle andre kombinationer, hvis det passer bedre ind i ens eget familieliv osv. Der vil være mulighed for, at når man nu er taget til Island, at man så bliver på Island og læser de sidste 20 ECTS, enten i Akureyri eller i Reykjavik.
Og så skal man så ud igen i andet semester, fordi vi kommer ikke til at udbyde fag i forårssemesteret. Så der skal man ud og finde fag også, enten på Island, Grønland og Norge, og så kommer man tilbage og er her 3. og 4. semester. Men de der konkrete andre former for sammensætning af ens program er noget, vi kommer til at tage individuelt med de studerende, der bliver optaget. Men det er bare for at sige, at der vil være muligheder for at lave andre kombinationer end den, jeg lige viser her. Men det her er altså den, vi regner med, at den de fleste vil følge. Så for lige kort at nævne de andre universiteter og hvad det er, man kan læse der. Der er lige næsten med. Så på Akureyri her er et kort udpluk af nogle af de fag, man kan vælge der. Det er Polar Law, det er Environmental Law. Altså de specialiserer sig i jura, både antarktisk og arktisk jura. Så har de også fag om Maritime Industries og Maritime Resources. De har også fag om Indigenous People's Rights, altså oprindelige folks rettigheder. De har et fag, der handler om Societies, Cultures and Human Development, mere bredt set. Og så har de også noget udviklingsøkonomi i Arktis. Bodø har, fordi det er Norge, selvfølgelig fokus på samer, kultur og samfund og identitet. Så har de fag, der handler om socialpolitik i nordiske velfærdsstater, helt generelt. De har også finansiering og accounting, fordi de arbejder tæt sammen med, eller de har en business school på Bodø University of Northland. Og så har de også eksperter i økologisk økonomi, ecological economics, som er en udgave af økonomien, der tager udgangspunkt i, at økonomi, natur og samfund hænger sammen, og man kan ikke adskille de ting. Så når man tænker og udvikler økonomi og økonomiske teorier, er man nødt til at tage naturen med ind. Og det kan man altså lære mere om i Bodø. Reykjavik har fokus på international politik og det, der hedder Small States Perspective. Så de har nogle fag, der handler om Small States og Regional Integration, altså de små stater i det arktiske samarbejde, Small States and Europe. Så har de også fag om turisme, og de har noget helt generelt om Sustainable Development and Resource Management in the Arctic. Og så har de også et climate change fag, altså med udgangspunkt i den naturvidenskabelige tilgang til klimaforandringer. Både i forhold til Arktis, men også specifikt for Island. Nuuk, Grønlands Universitet, har man fag, der handler om, altså det er sådan lidt mere generelle, brede statskundskabsfag, de kommer til at udvikle, som har noget at gøre med, at de er en af deres eneste kandidatuddannelser, og derfor også er nødt til at gøre dem lidt bredere, så det ikke bare er fokuseret på West Nordic Studies. Så de har Advanced Political Science, Advanced Sociology, Public Finances og International Law, og så har de et Field Project, som er et udvidet case-studie, altså et mini-speciale. Ja. Men derudover, altså, hvorfor skulle man så tage til Grønland og læse, når nu det er almindelige fag, man kan tage alle mulige andre steder? Til det vil jeg bare sige, at det at være i Grønland og læse og opleve de ting, der sker der, og være helt tæt på, giver utrolig meget. Og det er jo de eksempler, man tager ind i de her fag, den almindelige undervisning. Så man kommer tæt på,
Og det er derfor, man skal tage ud til et af de her steder, eller 2. Vores dialog har vi med virksomheder, myndigheder, civilsamfund, og også i forhold til nogle kommunikationspartnere. Altså nogle af de virksomheder, vi forestiller os at samarbejde med, er for eksempel Etika og Cox, altså restauranter. Så er der fiskerivirksomheder, Hidden Fjord og Bakkafrost, SEV, et energiselskab. Easy Domes, ved jeg ikke om I kender, de laver nogle huse i sådan en kuppel. Jeg ved ikke, I har set nogle stykker her, som er nogle bæredygtige, energirigtige huse. Så er der SMS, der har gjort meget for at gøre deres bygninger energivenlige, hvor de sparer energieffektive bygninger, sparer på energien og genbruger overskudsvarme osv. Og så er der selvfølgelig House of Industry, virksomhedshuset heroppe. Så det er bare et udpluk af virksomheder, man kunne samarbejde med og komme ud og snakke med. Den virker ikke helt så godt. Myndigheder er der selvfølgelig både fra de lokale myndigheder som kommuner. Det kunne være Tórshavn, det kunne også være nogle af de meget små kommuner, vi kan tage ud og snakke med. Så er der selvfølgelig ministerierne, og derudover Nordisk Ministerråd og NORA, som er regionale offentlige myndigheder. Til sidst også for eksempel Klimaministeriet og Udenrigsministeriet i Danmark, som jeg har et tæt samarbejde med i forvejen i forhold til min forskning, hvor jeg har lavet nogle aftaler med dem om, at de vil give nogle fælles gæsteforelæsninger, enten hvis de kommer herop, eller bare over Skype for eksempel. I forhold til civilsamfundet kunne der være gode muligheder for os at snakke med mange af de forskellige foreninger, der er her på Færøerne. Det kunne for eksempel være jeres forening, som vi kunne indlede en eller anden form for samarbejde med. Hvad er det, I arbejder med konkret? Hvordan arbejder I med den vestnordiske region? Hvad er det for en tilgang, I har til unge i Vestnorden? Hvad er et ungdomsperspektiv egentlig for noget? Hvordan bedriver I ungdomspolitik i Vestnorden? Det kunne være et interessant studie i sig selv, og et samarbejde, vi kunne få op at stå. Men derudover også, som jeg nævnte, Nólsoy Vindmøllen, eller et nyt energiprojekt på Stóra Dímun. Så er der også gang i ret mange grønne projekter på Færøerne, som vi kunne komme ud og identificere og høre om. Spejdergrupper er også oplagt at samarbejde med, og også forskellige menigheder, da der er en rig og en stærk tradition for kirkearbejde her på Færøerne. Hvad tænker kirken egentlig om klimapolitik? Vi kan bare tage udgangspunkt i, hvad paven gør i øjeblikket. Altså han har jo meldt ud, at nu er vi nødt til at gøre noget globalt for at lave klimapolitik, så vi ikke ser de her alvorlige klimaforandringer. Kommunikation er også ret vigtigt, tror jeg, for etableret et samarbejde, især fordi vi vil lave de her eller formidlingsprojekter. Så derfor tænker jeg, at vi skal ud og have fat på journalister, der arbejder på aviserne eller radio og tv, og måske snakke med studerende om, hvordan laver man et godt formidlingsprojekt. Og eventuelt også selvfølgelig få det bragt i en avis, en radio eller tv. Fordi det ligesom giver en ekstra motivation
til studerende, hvis resultatet også kommer ud og bliver set af flere mennesker. Men derudover også selvfølgelig, hvordan får vi nogle af de forskningsresultater, der også bliver skabt i det her, som vi også diskuterer med de studerende, hvordan får vi det kommunikeret ud, og hvordan skaber vi det hele taget større debat om nogle af de her emner, når vi nu har gang i en uddannelse, der er meget tæt på de virkelige problemstillinger, som vi står overfor. Hvordan kan uddannelsen være med til at skabe yderligere debat om det?